Jeg hedder Gordon, og jeg er vært på Fiskeguiden. I dag er jeg taget ud at fiske sammen med Sune fra Søsportens Sikkerhedsråd for at lave et afsnit, der handler om sikkerhed til søs. Og i dag der skal det handle om de fem sejlråd, hvor vi giver nogle gode tips til, hvordan man får en sikker tur på vandet og kommer godt i land igen. Vi fisker, vi hygger, vi har det sjovt, men det er også drønt alvorligt. Det første sejlråd... Hvad er den der? Den er så nem at have på. Nu har vi en situation, hvor Gordon han forsøger at komme tilbage. Hvordan er vindforholdene? Så ligger jeg her